I skulle se ham nu, så fik han en psykose nu. Arbejdet kalder på ham nu. Dagen er forbi, dagen starter klokken 9. De tænker så freden forbi. Ja, freden er forbi der. Kan I ikke se det, det er mig, ja. Jeg står herude og banker på der. Det har gjort meget længe her. Hvorfor er der ikke nogen, der kommer op når døren der? Har I efterladt mig her? Er det hele bare en joke? Er jeg til grin der? Hvorfor tager I pis på mig her? Jeg kan ikke magte mere det der. Fuck yeah, I er nogle bitches her. Jeg magter ikke det mere. Jeg gider ikke at være til grin der. Jeg er kommet op på job, ja. Jeg er bare gratis arbejdskraft her. Fuck det der, jeg er ikke gratis arbejdskraft, nej, glem det der. Jeg har mine egne planer her, og hvordan jeg nok skal styre det der. Du kan ikke sige noget til mig mere. Du skal ikke rette på mig der, de fede svin der. Fuck af med dig her, jeg har set dig for sidste gang, ja. Du får en fuckfinger, og så er jeg skrevet der. Jeg vidste bare vidst, hvad jeg har planer om her. Jeg kan tage dit business fra dig der. Lige så hårdt som du har knokket for den, ja. Så hurtigt tager jeg den fra dig der. For jeg er en hustler, ja, ja. Du fatter ikke så meget, hvad der sker. Du når ikke at opleve det der, for det er væk mellem fingrene på dig, ja. Jeg er bare en lille hustler her, og jeg er ude på det værste, ja. Du har ikke en chance mod mig der. Når jeg først er kommet ind i varmen her, så sker der ting og sager. Det kan jeg love dig for, ja. Hvad du regner med der, at vi bare skulle sidde og drikke kaffe? Nej, fuck det der. Jeg gider ikke at sidde og drikke kaffe som et gammelt menneske, nej, lad være. Glem det der, jeg er ikke til sådan noget, ja. Ja, nu synger jeg på sidste vers her. Jeg skal ud af den der, ud og finde mig et nyt op, og ja, en jeg kan tage